skulle ha kvitto. Mod Aarhus Hovedbanegård. Tramline 2 towards Aarhus Central Station. Tramline 2 towards Aarhus Central Station.
Are you really coming in it? Who looks at the other chance? Et biskopslot. Dette bragte ham flere gange på kant med både kongen, adelen og borgerne i Aarhus. Striden med den mægtige Rosenkrantz-slægt. I 1454 klagede Jens Iversen Lange til paven over en række overgreb på kirkens rettigheder, som blandt andet førte til, at Erik Rosenkrantz kan bandlyst for kirken. Så var han lækker. Vigtige begivenheder. Ja, altså for eksempel har jeg her noteret, at din bedstemor og jeg blev viet i Aarhus Domkirke. Den 8. juni 16. Står der også, hvornår vi flyttede til Købmandsgården her i Majken? Ja, det var jo helt tilbage i museet. Ja, 1617. Sådan tid nu. Skylde flasker og fjerne de gamle etiketter. Da de fire store baggårdsforskninger på vores scene i Aarhus fra 1983 og de følgende år, var Kasper Holten kun en stor dreng. Jeg var meget optaget af ringen, som jeg havde på plade og havde hørt om, at nye skoleopspillede, før jeg havde fået lov til at komme over til Aarhus og se den. Det var en helt fantastisk år, og der var en spænding, et vingesus, en energi,
Folk kom jo rejsende fra hele landet i verden til Aarhus, og der var piknikstemning for musikhuset. Det var lidt en speciel. 10 år senere blev hele Nibelungens Ring genopført i Aarhus, og der var Kasper Holt i selv. Fantastisk energi i at samle fremragende sangere i det her fantastiske atmosfæriske gamle teater, og så insistere på at præstere langt over det evne. Det var jo et favoritsted for rigtig mange folk, og det var et sted, som også havde international glamour på en eller anden måde. Der var navn at spille, men der var også en spillet andre steder overhovedet. Jeg er jo stort set ikke den jazzmusiker, jeg kan meget, at jeg ikke har spillet. Hvad er det der, hvor der er skum i sig? Og det fortsætter på til klokken 18.05.